Rigtig stor, den krabbe. Der er en babysneglehusse og en morsneglehusse. Ja. Kan I lige komme væk fra den store krabbe, der kommer der? Øj, den er stor. Er det sådan, vi skal komme væk fra en stor krabbe? Ja. Hvorfor det? Ja, nu kravler den ned. I sneglehuset? Jeg ved ikke, hvor den kravler hen. Godt nok stor. Ja. Hold nu. Så har den røde ben. Og der er også en sneglehus under vandet. Ja, der er mange. Nu er krabben væk. Jeg kan se en sneglehus op på stenen. Ja. Og den kravler. Kravler den? Ja. Sneglehuset kravler med huset. Nå. Og i sneglehuset også der. Mm. Nu er der Kommer krabben op dernede igen. Kan du se det? op på sneglehuset. Nej, så den går et andet sted hen. Hvorfor det? Nej, nu vælter den. Den store krabbe. Ja.